så er den mægtige el her. Du kan få den som hoodie, t-shirt, taske eller penalhus. Hop ind på denmandigel.shop og bestil din mægtige el allerede i dag. Venner, i dag skal vi se, hvad der sker, hvis du fodrer din guldfisk forkert. Nom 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 nom, oh dejlig guldfisk. Nom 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 nom. Så hvis du vil vide, hvordan man skal gøre ved sin guldfisk, så det ikke går fuldstændig galt, så skal du se den her video. Okay, så det her, det er simpelthen mig. Jeg er Nemo-fisken. Jeg ser rigtig fin ud. Jeg kan spise de her mønter eller det her fiskefoder. Hvad sker der, Nemo? Oh my god, vi tæver de her mønter. Vi fik 15 mønter ud af det der fiskemøntefoder. Jeg ved ikke engang helt præcis, hvad det var, det gjorde her, men vi har 15 mønter hernede nu. Jamen altså, det der lækkert. Herover der har vi shiny upgrade. Kan vi så blive en skinnende fisk? Lad os prøve at se. Shiny World 1, er det her, vi er nu? Så skal vi have 5.000 fiskebobler. Jeg har ikke engang nogen fiskebobler endnu. Prøv at høre, nu spiser jeg lige det fiskefoder her. For jeg er sikker på, at... Skal jeg bare trykke en gang? Hey, krypto! Krypto, det var mit fiskefoder, det der! Bare lad os se fiskeskattekisten. 467 fiskeskattekiste health points. Okay, det gider vi ikke. Vi skal være større, og vi skal være stærkere. Der er også sådan nogle æg hernede. 400 fiskemønter og 4.500 fiskemønter for at få et shiny æg. Jeg ved ikke, er det også selv, vi opgraderer så? Så bliver vi shiny. Okay, det bliver vi lige nødt til at finde ud af. Nu skal jeg bare lige finde ud af, hvordan får jeg flere monies? Venner, jeg skal have flere monies. Hvordan får jeg flere monies? Den der har 8. Skal vi lige... Det der, de der fiskeperlemønter. Fiskeperlemønter, venner. Det ligner, I får en fiskelig face for at se, mand. Ja, kan jeg se det for? Den smadrer helt. Den giver lige en skalle, du. Jamen, det er fint. Der fik vi faktisk 1000 af de der. Det er da ikke helt dårligt. Hvad hvis vi trykker hernede på fish? Så har vi det vores cream fish. Den hedder Nemo, sådan er det bare. Så har vi hatte. Vi har ikke nogen hatte lige nu. Reputation. Det er vores omdømme. Okay, så er det rewards. Ja. Store. Limited time offer. Verify. Get pearls. Så kan vi købe... Jeg ved ikke, om det er skins. Har du lige med noget? Den her, den koster... Okay, den koster mange robux. Den giver perler 4. Blast 2 og Crate Pop 4. Okay. Jeg tænker, inden man køber alt muligt, så skal man lige lære, hvordan man spiller. Skal vi ikke? Hvad var det herovre? Shiny upgrade. Hvad var det, den koster? Det var 5.000. Shiny world. Select fish. Så skal vi... Vi har ikke nogen fisk. Dammit. Så vi skal have monies. Men jeg har rent faktisk 1000 monies lige nu. Så det er da nok til et æg, ikke? Ved du hvad, lad os købe et æg her. Lad os prøve at se. Så får vi altså... Vi fik en... det var sådan, den så ud. Okay. Lad os lige købe en mere. Vi køber en mere, fordi jeg tænker, at hvis vi nogensinde skal lære noget om, hvordan de her fiske skal fodres, så er vi nødt til ligesom at undersøge det lidt mere. Så nu har vi nogle fisk her, ikke? Den her... kan vi så... Skifter vi så til den? Nu er vi en meget bedre fisk. Prøv at se her. Den her fisk. Yeah, den kan nu tæve den her kiste. For sindssygt, mand. Ja, nu er det bare den her fisk, der giver dig skaller. Du elsker det. Bare indrøm det. Du elsker det faktisk rimelig meget for skaller. Ja. Hatten er herovre. Der er sådan en hatteting. Lad os lige prøve at se her. Hvad koster en hat? 15.000 perler. Wow, det er nogle dyre hatte der. Vil du have glemt det, mand? Glem det. Ja, så samler jeg bare nogle flere perler her. Fuldstændig selv. Altså, hvem skulle have vidst, at når man giver sin guldfisk foder, så skal man købe en hat og tage på og samle perler. Det bliver meget indviklet. Oh my god. Efter at have givet masser og kasser og mønter og alle mulige skaller, så er vi klar til at købe vores første bedre fisk herovre. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor den her koster 4.500. Men lad os prøve at se. Nu prøver vi at købe den i hvert fald. Der fik vi... var det ikke den samme, som vi har? Er den i det mindste bedre? Den er 28. Den er shiny. Jeg tror nok, at den her er vild. For prøv at se, nu skinner vi. Vi skinner helt vildt. Yeah, du får skinnende skaller af to fisk. Du elsker det, prøv at se. Efter at have givet masser af skaller, så er det altså lykkedes mig at få 7.000 mønter, og vi skal kun bruge 6.000 til at komme til Atlantis. Så venner, lige her, der kommer en opfordring til dig, der har fisk derhjemme. Hvis du fodrer dem forkert, så vil de bruge alle deres optjente lommepenge, altså mønterne, de samler nede i akvariet, til at tage til Atlantis. Mm-hmm. Så kan du ikke finde en guldfisk, så kig godt med her. Så er den formentlig taget herind til Atlantis, fordi den er træt af, at du giver den mad forkert, ikke også? Prøv at se, så tager de herind, hvor der formentlig er meget federe. Skal vi trykke her, eller hvad? Okay, vi skal lige trykke til min første dag i Atlantis. Slap nu af, mand. Det er min første dag i Atlantis. Og lad os lige se, Atlantis, det ligner rigtig meget det andet sted. Wow! Jamen, det er jo også en guldfisk, det her. For fint også. Guldfisk, de elsker bare sådan noget her, eller hvad? Skal vi trykke på den?
Hvis det går lidt for langsomt med at samle ting, så kan guldfisken jo sige, nå, så bruger jeg bare guldfiskemønter, altså Robux, til at komme lidt videre i spillet. Skal jeg prøve at se, den her giver 5.000 damage. Har vi egentlig så mange penge? Det har vi ikke. Hvad har vi? Kan vi købe den der? 3.000 damage. En pufferfish. Skal vi købe en pufferfish? Åh, venner. Jeg tror... Vent. Den her giver 3.000 damage. Den er meget mere mand. Pixie, den er helt vildt mandig. Okay, men den er så cool. Venner, vi køber pufferfishen. Vi skal lige prøve pufferfishen en gang. Vi skal lige se, om vi bliver verdens bedste pufferfish. Eller om vi bare bliver verdens mest fattige pufferfish. Lad os prøve den her. Kan vi one-shot nu? Så er der mønter til alien-drengen. Yeah! Pufferfish i gaming. Ah, yeah. Wow. Okay. Så vi skal bruge pænt mange af de her fiskeperler, eller hvad? Sker der, mand? Vi har 19.000 fiskeperler. Vi skal bruge 180.000 for at komme til det næste område. Det er godt nok mange fiskemønter. Lad os lige prøve at se her. Så hvis jeg nu vil købe en af dem her, skal vi lige prøve at se, hvor god vil den så være? Jeg køber en af dem for 4.800. Vi har fået en guldnemo. Jeg vil ikke bytte lige nu. Jeg vil bare spille spillet. Så hvad kan det? 115. Okay, så den, vi har købt for Robux, den er så meget bedre. Så meget bedre. Men du er jo egentlig ligeglad med, at det er et Robux-pet. Du vil egentlig bare gerne vide, hvordan det ser ud, når du får skaller. Et Robux-pet. Det ser sådan ud, venner. Igen, hvis din guldfisk er rigtig, rigtig træt af dig, og du har glemt at fodre den i flere uger, og du slet ikke kan finde den, og så skal du først ud i Atlantis, men bagefter, så kan det godt være, at den tager ned til Krakens sovekammer, som er herinde. Nu skal jeg se her. Det her sker kun, hvis din guldfisk er super træt af dig. Altså, det skal være så træt af dig, at den er simpelthen, den gider ikke se på dig mere. Så tager den ned til Kraken, ikke? Det gør den nemlig. Lad os lige prøve at se, hvordan der ser ud hos Kraken. Det ved jeg faktisk ikke. Der har jeg aldrig været. Okay, så Kraken minder rigtig meget det andet sted. Seriøst, hvor dårlig den er udviklet over her. Vent, hvad er det derovre? Er der bosser inde, eller hvad? Der er også en snegl herovre. Det kunne være, at jeg bare skulle udforske ting. Men hvad har vi herinde? Kan vi komme derind? Please, sig der noget. Okay, der var ikke noget. Så hvad? Udvikleren, du laver bare præcis de samme områder, eller hvad? Come on, mand! Så kan jeg da godt forstå, at guldfiskene, de stikker af, altså. Forestil jer, at den her kasse er udviklerens pande. Nu skal jeg bare se. Yeah! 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 Okay, det er jo en hård pande, ham udvikleren har gjort. Ja, min mand, prøv at se. Sådan, lige præcis, lige i hovedet, du. Tak fordi I så med, venner. Jeg håber, I fik nogle tips og tricks til, hvordan man ikke skal gøre med sin guldfisk. Og husk nu, hvis den er væk, tjek Atlantis. Hvis den heller ikke er der, så tjek Kraken. Og hvis den er kommet videre end det, så er den på Grubox og muligvis snydt. Så ved du det. Sådan passer du på din guldfisk. Vi ses, venner. Hej.